Hej og velkommen til. Mit navn er Freja, og jeg laver den her videodagbog, fordi at jeg vil gerne sikre, at jeg hver dag tager et skridt tættere på det, som jeg i virkeligheden drømmer om. Det, som jeg lavede i går, det var blandt andet at lave en opskrift og lægge den op på min hjemmeside. Jeg fik lavet en masse på mit kvindenetværksgruppe. Jeg fik blandt andet lavet en template og fik lavet noget indhold, sådan så jeg sikrer mig på en eller anden måde måske, at der kan komme et eller andet fast flow i den der gruppe, som kan give værdi til dem, som skal være der. Det, som jeg skal lave i dag, det er, at jeg skal have ringet til LOF og FOF i forhold til, FOF vil gerne have, at jeg minimum lavet 2 timers oplæg for dem. Og det skulle jeg lige tænke over, men nu tror jeg, at jeg er kommet frem til, at vi kan lige så godt prøve det. Og så LOF skal jeg lige høre, hvad forventer de egentlig, at jeg skal lave i forhold til det her online køkken. Så skal jeg have lavet en video til min kvindenetværksgruppe, og jeg skal have lavet en video til YCamp, som er et nyt frivilligt projekt, som jeg starter op på. Og udover det, så skal jeg have læst op på WooCommerce, fordi jeg tænker, at jeg måske selv skal prøve at lave nogle produkter også, som jeg kan sælge direkte fra min egen hjemmeside, i stedet for at gå igennem LOF og FOF. Så det er planen. Hvordan jeg har det i dag, er jeg enormt nervøs i maven. Det er, jeg tror, det er fordi, jeg skal lave så mange videoer. Jeg er også sådan begyndt at tænke på, hvordan kan jeg begynde at involvere TikTok, altså i forhold til måske at lave nogle korte videoer med sojafløde, den bruger jeg på den og den måde, hvordan gør jeg det, så det bliver fedt også samtidig. Ja, så jeg tror, det er derfor, jeg er sådan lidt nervøs. Vi må se, hvor meget jeg når i dag. Der er i hvert fald noget at tage fat på. Rigtig god dag.